Når hverdagsobjekter bliver levende. Åh, så skal vi til en dejlig kop te. Ja, det bliver sgu dejligt lige at få et kop te. Han er det. Nå, lad lige prøve, og så jeg tror lige, at tage noget sukker i min te. Jeg tror sgu lige, der skal noget sukker i. Jeg tror lige, der skal noget sukker i. Ja, tak. Så der. Ja, så. Og ja, så lad mig da lige prøve at smage den her. Åh, lad mig lige prøve at smage den her te. Ej, hvorfor kan du ikke bare lade være med at bruge mig bare én dag? What? Hvad f*** sker der? Hvad? Det var et var det dig, der talte? Hvad? What? Ja. Det ved jeg ikke lige, hvad der sker. Jeg tror bare, jeg skal over og lave noget morgenmad nu. Og så skal jeg lige... Piskeriet. Pas på, det er varmt her. Jeg har arbejdet hele dagen, og du bare rører og rører. What? Så må jeg da hellere bare lige slukke. Au, kan du ikke lige holde op igen med al den scrollen? Jeg har brug for en pause, seriøst. Seriøst, nu også dig? Måske skal jeg bare tage en bog i stedet. Og måske skal jeg bare give jer alle sammen en fridag. Ja tak! Ja tak! Hvad er det der? Hej! Men ved I, hvordan I kan skrive, hvad for en video, at hvad det er, jeg skal lave, måske om 2 uger, eller hvornår der skal komme en ny video? I kan join min Discord-server hernede med linket i beskrivelsen. Og så kan I bare, så når I trykker ind på linket, så kommer der sådan en, hvor I skal acceptere invitation. Så kan I gå derind og så skrive en videoidé. I må meget gerne finde på en videoidé til mig. Og det kunne bare være mega fedt. Men det, noget, som der også kunne være mega, mega, mega fedt for mig og jer, det er, at I kunne gå ned og abonnere lige hernede på min kanal. Og hvis I abonnerer, så kunne det være rigtig lækkert. Så, fordi så kan der komme bedre, meget mere sproget content derude. Men jeg håber også, at I begynder at join min Discord-server nede i linket i beskrivelsen. Og så kom ind og så skrive en masse, masse, masse videoidéer til mig. Tak for det, hvis du gider det. Bye bye.